Velkommen til endnu et afsnit af Bloom Talks. I dag er jeg taget til Hørsholm til en lidt anderledes snak, end jeg plejer, men ikke desto mindre rigtig spændende, interessant og underholdende. Jeg er taget på privat besøg hos 51-årige Mr. Kvantefysik himself, som jeg kalder ham, civilingeniør, forfatter og foredragsholder Henning Jensen. Siger man spiritualitet og åndeligt arbejde, så siger man også kvantefysik og energiarbejde og vibrationer. Og det ved den gode Henning en hel masse om. Han holder foredrag om emnet og er netop nu aktuel med bogen Derfor skaber du dit eget liv med baggrund i kvantefysikken. Jeg har kontaktet Henning, fordi jeg ofte bliver spurgt, om jeg selv tror på Gud, og hvad det er, jeg mener, den der kraft eller himmelske kilde, jeg ofte refererer til, den kan. Og det kan han meget bedre forklare, end jeg kan. Men jeg plejer at svare, som Carl Jung altid gjorde, jeg tror ikke på Gud, jeg ved. For mig er Gud altså ikke en person i himlen med hvidt skægt og langt hår. Gud bor i os alle og er et udtryk for en højere bevidsthed, vi alle har mulighed for at kontakte, hvis vi øver os. Det samme siger man om himmeriget. Det er ikke et sted, men en tilstand indeni af ren bevidsthed. Og hvis ikke man kender til denne viden, så vil livet udspille sig 95% af tiden fra underbevidstheden og kun 5% af den bevidsthed, jeg lige har nævnt. Derfor handler meditation, bøn og stillhedspraksis langt fra om bare at sidde og glo ud i luften, men faktisk en virkelig kraftfuld og stærk øvelse i at komme i kontakt med sin højere bevidsthed og derfra endnu mere i kontakt med den kraft, jeg altså kalder Gud. Kvantefysikere har siden 1920'erne vidst og bevist, at alt i universet er energi, og alting gennemstrømmes af en højere intelligens uden for vores menneskelige kontrol. Det er ikke til diskussion, det er sådan det er. For nogen hedder den energi, den guddommelige kilde, den universelle kraft, universet eller kosmos, den har faktisk rigtig mange navne, men for mig og mange andre hedder den energi altså Gud. Så på den måde banker både Hennings og mit hjerte for den samme visdom, og selvom vi har vidt forskellige måder at anvende og beskrive den på, så ved vi godt, hvor meget naturlig power, der kan hentes ud af arbejdet med de energier og vibrationer og bevidsthed, der er tilgængelig for os alle sammen i kosmos. Derfor har jeg glædet mig til at invitere jer med indenfor til et lidt nørdet og anderledes samtale i dag. Rigtig god fornøjelse, og tak fordi du lytter med. Velkommen til dig, Henning, i et lidt anderledes Bloom Talk, end jeg plejer. Tak. Tak fordi du har åbnet dit private hjem for mig og ladt mig besøge dig her i Hørsholm i aften. Men som jeg lige har fortalt i indløbet, så har du simpelthen takket ja til at tage os med langt ind i kvantefysikken og en lidt nørdet rejse i, hvordan, hvad skal man sige, universet er skruet sammen, og den bagvedliggende forklaring på, hvordan vi faktisk er i stand til at påvirke vores eget liv og skabe vores eget liv, hvis vi kender de der kvantefysiske love, vi alle sammen egentlig har mulighed for at hægte os på, hvis vi øver os lidt. Det er lidt at mærke hinanden og mærke. Ja. Hvordan tingene hænger sammen, det kan vi træne os selv i. Yeah. Ja. Du har lige udgivet en bog om selv samme emne, ja. Og du tager ellers ud og holder foredrag, men lige nu er det jo kun online webinar, som jeg har været så heldig at lytte til et par gange, og det er bestemt interessant og spændende, og jeg glæder mig til, og glæder mig over, at du vil dele det i mit universum. Ja, det synes jeg er spændende. Spændende. Ja, så, men prøv at høre, Henning, jeg kunne godt tænke mig, at vi startede med den der rejse tilbage til 1600-tallet, hvor man målte alting i almindelig fysik, ja. Hvor så kvantefysikken egentlig først er en revolution i 1920'erne. Ja. Kan du prøve at forklare os forskellen på det? Jo, altså det vi kan sige, det er, at altså, da Newton han i 1600-tallet, der beskrev han, hvordan loven for universet er, så man kunne beregne, hvordan himmellegemer de bevægede sig osv. Og man kan også beregne, hvordan en kugle hvordan den ville blive skudt af, så man kunne beregne alle de her ting, hvordan ting bevægede sig. Og det gjorde man, og det var virkelig en anvendning, så det var en kæmpe skridt for videnskaben. Og det har man så bare bygget på siden 1600-tallet, og så frem til 1920, hvor man så finder ud af, at der er mere i det, end bare det mekaniske, som Newton har sagt. For Newton sagde, at alting er mekanisk, vi kan skille det af, kigge på de enkelte dele, og så ved vi, hvordan verden bygger det op. Og det svarer til, at du korter alting op, og så tager du enkelte dele og siger, jamen, så er det sådan, det er. Men det giver bare ikke helheden. Så når du samler alle de her ting, så får du faktisk mere end bare det samlede produkt. Og det er det, vi kan konstatere, at kvantefysikken har vist os.
Men man skal forstå, da Newton han sagde i 1600, så sagde han, at vi har energi, når vi bevæger os, eller energi, hvis vi er i et højt oppe, altså et potentielt energi. Så han sagde, at alting har energi, enten fordi det bevæger sig, eller fordi det ligger oppe i et potentiale, og dermed kan det falde ned for eksempel, og omforme til kinetisk energi. Men så den store forskel til kvantefysikken, den er, at kvantefysikken siger, at alting har en energi, uanset hvad. Det vil sige, at alting er opbygget af energi. Bordet, koppen, ja, dig og mig. Yes, så når du kigger, når du tager hvad skal man sige, materie og kigger på det, så er det ikke kun fordi det bevæger sig, det har energi, eller fordi det ligger højt op. Så er det fordi, at det er opbygget af energi. Så når du måler på, så kan du se, at alting har en vibrerende frekvens. Og det, man skal forstå det på den måde, at alting er opbygget af atomer. Og det vidste Newton jo ikke, fordi dengang vidste man ikke, hvad atomer var bygget op af, at det egentlig er en vibrerende frekvens. Så det er klart nok, at han ikke havde indsigt i det. Men det fik man med Niels Bohr og Planck og de andre og Einstein. Og da man først fik den indsigt, at når du åbner sådan en atomkerne op og en elektron op, så er det egentlig bare de byggesten, de er lavet af, det er faktisk energi i sådan en spiralbevægelse. Og det betyder, at når du kan forestille dig, at du åbner sådan en elektron op og kigger ned i den, så er der ikke noget. Er der bare tomt? Så er der bare tomt, ja. Og det gælder altså kernen af den her atom, og så den her elektron, der cirkulerer rundt om. Men det vilde er så, at når du så det består af ikke noget, det er sådan set, det havde man lidt svært ved at acceptere, for hvad betyder det egentlig? Men man kan egentlig illustrere det på den måde, at vi kender alle sammen en tornado på den amerikanske prærie. Og den eneste måde, at vi kan se den her tornado, der går hen over prærien, og tager den med op og slynger ting rundt og så videre, meget kraftfuldt, det er jo fordi, at den tager støv med op, så bliver den synlig. Ja. Men hvis den gik igennem et klinisk rent rum, så kunne vi ikke se den. Men det er klart, vi kunne stadig gå igennem den, fordi at den her tyfon eller den spiral her energi, den er jo stadig så kraftfuld, at du går du hen imod den, så bliver du slynget med rundt. Ja. Og vi skal forestille os, at de her atomer, de er opbygget på samme måde. Så det er klart, når jeg kommer med min hånd, som jo også er opbygget af atomer og de her energispiraler, når det rammer bordpladen, så kan jeg ikke gå igennem, nej, fordi at de er så kraftfulde. Ja. Og en anden sjov ting, det er jo, at der er faktisk så langt mellem atomen og elektronen svarende til jorden og solen. Det vil sige, at der er uendelig lang afstand mellem kernen af atomen og så elektronen. Ja. Og alting er jo opbygget af atomer og elektroner. Det vil sige, at alle molekyler og alting, både luften vi indånder og bordet vi sover her og kameraet vi optager med. Men det er jo ikke sådan, at vi lige kan stikke vores hånd ned imellem atomkernen og elektronen, der kører langt ud. Nej, så i mellemrummet kan du heller ikke komme. Nej. Nej. Og det er jo fordi, at de er så kraftige, de der. Ja. Så man kan sige, at det er egentlig vores opfattelse af tingene, der gør, at tingene føles fast. Det er vores hjerne, der omsætter det til den fornemmelse og giver os det billede. Ja. Så den store forskel er egentlig, at man opdagede i 1920'erne, at alting har en energi lige meget hvad. Du skal ikke være bevæget eller ligge et højt oppe potentielt for at have energi. Nej. Så, og hvordan er det så, at vi omsætter alt det der til at trække det ned i øjenhøjde, således at vi har noget ud af det som mennesker, kan man sige? Jamen det vi får ud af det, at forstå det her som mennesker, det er, at vi kan måle, at hver gang du har en tanke, så udsender du faktisk elektromagnetiske bølger. Det vil sige, at du udsender det her, ligesom at der er et felt rundt omkring en strømførende ledning, der er sådan et elektromagnetisk felt. Sådan et felt har vi også rundt om os, det skaber vi rundt om os, fordi at hver en tanke, den udløser sådan en elektromagnetisk bølge. Og det ved vi også, at hjertet gør, og hjertet er langt kraftigere, fordi at man kan måle, at det energicenter, som er omkring hjertet, det har simpelthen en kraftig energifelt omkring sig. Så når du har en følelse, så får du også en elektromagnetisk bølge, der går ud. Så på den måde, der ender vi med at skabe et helt energifelt omkring os, ligesom en strømførende ledning har. Ja. Og det var faktisk H.C. Ørsted, der sagde, der fandt ud af, at der opstår altid et energifelt, når føres en strøm, når en elektron bevæger sig, fordi man så en strøm. Ja. Ja. Men, så det vil sige, enten kan du sige, vi kan sige, at det felt, vi har, det kan vi bruge til at styre strømmen i os. Man kan altid bruge feltet til at styre strømmen, eller omvendt, strømmen genererer feltet. Så det er sådan en vekselvirkning, der er. Og det vil sige, at ved at styre det felt, vi skaber rundt om os, der kan vi altså styre, hvordan vi har det, og hvilket liv vi skaber os. Ja. Og det, er vi så ude i den der snak med,
Men det kan være, at jeg springer lidt i det. Men det er jo den der med, at lige tiltrækker lige, ikke? Jo, det kan jeg godt prøve at forklare. Det er sådan, altså... hvis vi bare tænker på det, der skal vi egentlig bare bruge klassiske fysik, fordi det er sådan, der er noget, der hedder konstruktiv interferens og negativ interferens. Eller destruktiv interferens, undskyld. Men det, der sker, det er, at når jeg udsender, hvis jeg indeholder glæde, så udsender jeg en ligesom en elektromagnetisk felt med glæde. Og det har en bestemt frekvens. Yeah. Og det vil sige, at når noget, der matcher mig, kommer med samme frekvens, så vil det blive forstærket. Så, så den bølge, der kommer, hvis den matcher med mig, så er det klart, så bliver den forstærket. Og så vil jeg jo fornemme den, og man vil lægge mærke til den. Men hvis jeg ikke har den frekvens, så vil jeg ikke lægge mærke til det. Det vil sige, det er derfor, vi siger, at vi møder det, vi indeholder. Ja. Så på den måde kan vi godt sige, at vi faktisk skaber verden indenfra og ud. Ja. Og mange store filosofer sagde det, og Kierkegaard og nogle af de andre, det sagde jo, jamen, vi skaber faktisk indenfra og ud. Yeah. Og det er det, der fascinerer mig, at vi kan konstatere med det finfølgende udstyr, vi kan lave med, på grund af kvantefysikken, det er både fotos og måleudstyr, der kan vi konstatere, at det hænger sådan sammen. Yeah. At vi rent faktisk udsender de her bølger, og det med skaber. Yeah. Og man kan sige, hvis du tager sådan en stangmagnet, den har jo et felt omkring sig, det ved vi. Hvis vi lægger den ned i sådan noget jernstøv, så laver den jo et fint mønster omkring sig. Og du skal forestille dig, det er faktisk det samme elektromagnetiske felt, vi har. Så vi former også vores omgivelser, ligesom fremmagneten. Og det gør vi altså ved de tanker og følelser, vi gør os, fordi at det er det, der er hovedindgiven bag vores energifelt. Ja, det er med på. Fordi når man laver åndeligt arbejde og mediterer, som vi jo gør i det univers, jeg kommer fra, så taler vi også altid om at hæve din vibration. Og det er jo egentlig det, du siger. Man skal gøre. Det er fordi, at vi kan måle, at der er en langt højere frekvens i det, der hedder, når vi er kærlige og omsorg og taknemmelige. Hvis vi har vrede og had og sådan noget, der kan vi måle frekvensen, vi udsender fra os, fra hjerte og hjerne, er lavere. Ja. Det har den lavere energi. Så det er derfor, det er vigtigt at højne vores frekvens for at få de oplevelser, vi gerne vil have i livet. Ja. Og vi taler også om det der med at åbne vores hjerter. Det er lidt interessant det der med, at du siger, at det faktisk er målbart, at hjertet er den kraftigste måleenhed, vi har. Ja. Så det, du føler i hjertet, det er egentlig et godt pejlemærke, som den her op ikke kan regne ud. Ja. Ikke? Fordi den simpelthen, jeg ved ikke, det hedder, eller vibrerer på en meget højere frekvens, hvis du åbner det, eller hvordan? Ja, man kan sige, at hvis du åbner dit hjerte og ligesom tager den energi ind, altså den sender energi ud, men den også evner også at tage energi ind, så når du åbner dit hjerte, så formår du i min verden at navigere i din omverden. Det vil sige, du aflæser, hvad der foregår, og det er jo langt bedre at sameksistere med det miljø, du er i. Ja. Men jeg synes, der er en meget, jeg kommer til at tænke på et meget sjovt eksperiment, man gjorde i USA, fordi at der gjorde man det, at man tog en person, og så tog man en celleprøve for vedkommende, og så kørte man den her celleprøve 60 miles væk. Det vil sige, man målte på personen, og man målte på celleprøven, der blev holdt i live i sådan en petriskål. Og det, man så gjorde, det var, at man udsatte vedkommende for nogle følelsesladede billeder, som han reagerede på. Det vil sige, at man viste ham et billede, og så fik han en følelse, for eksempel af kærlighed, eller han blev, det var ikke rart at se på, eller et eller andet. Så målte man samtidig på celleprøven og ham selv. Og man kunne se, at cellerne havde nøjagtigt samme oplevelse, som han havde. Det vil sige, at de, selvom de var 60 miles væk, så var de stadig forbundet. Ej, det er vildt. Hvis det giver mening. Ja. Men det det synes jeg, det er selvfølgelig ret vildt, at man kan sige, jamen cellerne, de kommunikerer med hinanden, selv på 60 miles afstand. Og det ved vi, at fordi de har samme frekvens, det er sådan, at celler, de har en membran rundt omkring sig, ligesom vi har huden rundt omkring vores krop til at beskytte sig, så har cellerne også en membran. Og de celler, den cellemembran, den har nogle receptorer, så den både kan modtage kemiske signaler og elektromagnetiske bølger. Ligesom en antenne på et gammeldags fjernsyn, der modtager radiosignaler ind, så kan de her celler modtage radiosignaler også. Og det er den måde, alle de her celler, de arbejder sammen på. Ja. Så det vil sige, at når en celle kommunikerer, så modtager de andre det her elektromagnetiske signal. Og det er også derfor, vi evner at modtage, hvad andre føler. Ja. Så når nogen føler noget, så vil mine celler gå ind og mærke det der.
Men det er klart, at når vi svinger på samme frekvens som mor og baby, for eksempel lige når babyen er født, så har de langt lettere ved at mærke hinanden. Fordi at moren indeholder jo stamceller fra babyen, og babyen indeholder celler fra moren. Ja. Så de celler, de kommunikerer på nøjagtig samme frekvens. Mm. Og vi har faktisk fundet ud af, at fordi vores DNA er unik, så har vi hver især en unik frekvens, vi sender på. Ligesom en bærebølge, kan man sige. Så det betyder, at hver gang, at der sker en proces inden vores celler, hvad sker der altså? Millioner er hele tiden rigtig at man bliver processer. Bange eller forskrækket? Nej, jeg tænker bare, alle de processer, der foregår inde i kroppen. Der sker en masse processer, sådan fysiologiske processer. Ja. Hver gang, at der sker et proces, så udsender der biofotoner. Mm. Og de biofotoner, de har altså en frekvens svarende til sin DNA. Altså deres frekvens afhænger af DNA. Og det betyder jo, at når moren og babyen har stort set samme DNA-starten der, så vil de kunne mærke hinanden lidt. Ja. Og jeg har et andet eksempel, hvor jeg boede i USA og gik på universitet derovre. Og der var to tvillingepiger der, som jeg kendte. Og der hende den ene, hun tog så fra Los Angeles op til Canada for at holde ferie. Og så hører jeg så, at pigen, der er taget til Canada, hun er død i en trafikulykke. Og så snakker jeg med hendes søster, der var tilbage nede i LA. Hun fortalte mig, at på tidspunktet om natten, hvor hun bliver dræbt, der vågner hun med et sæt og ved bare, at der skete hendes søster noget. Og det er jo fordi, at hun evner at mærke den ubehagelige oplevelse, søsteren lige når at registrere, inden hun bliver slået ihjel. Og det vil sige, at søsteren vågner med om natten på nøjagtigt tidspunkt, hun får at vide, at uheldet skete. Og det er fordi, de har så DNA'en er så, hvad skal man sige, der, de har næsten samme DNA i sine indlægge tvillinger. Ja. Og de formår altså at mærke hinanden og kommunikere på tværs af jorden. Altså man siger, fra kernen til LA er trods alt rigtig langt. Ja, for pokker. Så, men man kan jo også regne ud, hvor hurtigt bevæger de her bølger sig osv. Ja. Det tager jo ikke et sekund at køre rundt om, for at bevæge sig rundt om jorden. Ja. Så der er ikke noget fokus pokus i det. Nej. Men jeg tror da også, vi alle sammen har prøvet den der med, at stå over for et menneske, eller et menneske, der entrerer et rum, hvor man allerede godt bare i energien, uden vedkommende har talt, eller kan mærke, ham eller hende kan jeg ikke lide, eller ham eller hende kan jeg godt lide. Ja. Og det må være det samme, der sker, at man afmåler, eller måler hinandens energifelter. Ja. Altså, du svinger bare bedre med andre. Der er nogen, der svinger bedre med. Og det er klart, at der er harmoni i dine frekvenser, så svinger du bedre med dem, så bryder du simpelthen bedre om dem, kan man sige. Ja, og så hæver man jo også sig selv, hvis man omgås mennesker, man vibrerer bedre med, ikke? Det er jo faktisk vigtigt at mærke efter, hvem man vibrerer godt med, for så hæver du din egen frekvens, din egen energi. Ja, så man skal ikke have nogen, der sådan suger en ligesom en svamp, eller ligger i nogle lavere. Ja, det tager for meget på en, kan man sige. På ens egen, ja. Men i forhold til de der celler, hvis vi nu siger, at vores krop er sådan en lille bitte fabrik, fyldt med celler, vi skal passe på, hvor tit er det så, er der ikke noget med, at vi skifter de der celler? Jo, altså sådan noget som hudceller, men det er 3 dage, så bliver de skiftet ud. Til helt nye? Ja, okay. Så det vil sige, du har faktisk ikke nogen celler, der er mere end 7 år gamle. Nej. Fordi dem, der er længst om at skifte, det er dine knogler. Så selv dine knogler, de er skiftet ud helt efter 7 år. Ja. Så du ejer ikke nogen celler, der er mere end 7 år. Men vi er jo enige om, at vi alle sammen bliver ældre. Det gør vi, må vi konstatere. Ja. Så det, for mig at se, så er det, at ja, vi har det her energifelt, og de celler, når de bliver produceret og skal ud og fungere i den position, de nu får, så aflæser de energifeltet, hvor de skal være, hvordan de skal fungere. Ja. Men det er klart, har du kørt dit energifelt ned, eller der er nogen, der taler om huller i energifeltet, hvis du ikke er så kraftig, så bliver det en anden, hvad skal man sige, så forandrer cellen sig lidt, ved at den ikke får den rigtige information for det energifelt, der burde være. Ja. Giver det mening? Ja, jeg gør. Så derfor er vores energifelt ret vigtigt. Altså, vi ligeholder vores energifelt. Ja. Så jeg dyrker sport, fordi jeg synes, det er sjovt, og vi ligeholder min fysiske krop. Men jeg dyrker også tai chi og qigong og alle mulige andre ting, for at vedligeholde mit energilæm. For jeg ved, at jeg har det energilæm. Det kan jeg måle og konstatere. Ja. Og dit mentale mindset. Ja. Så, fordi du kan sige, at dit energilæm, som jeg kalder det holder du lige ved at holde din mental, altså ved at lære mental rengang. Ja, og det kan du ikke træne dig ud af. Nej. Det kan du ikke gå ned i fitnesscenter at gøre. Men det kan du så gøre ved tai chi og yoga og meditation. Og, ja. For det er, jeg sagde det i indløbet, at
at det er jo egentlig tit folk, der ikke mediterer, når de kigger ind på sådan nogen som mig og dig, og så siger de, prøv at høre, når I sidder der og mediterer, sidder I så ikke bare og glor ud i luften? Men det er jo egentlig ikke det, vi gør. Vi forsøger jo at præge de der tanker. Det handler så om at fjerne tankerne helt, ikke? Ja. Men det handler jo om at hæve sin bevidsthed, således at man kan få kontakt med nogle højere frekvenser, der også gør, at dit eget udsyn jo egentlig i livet bliver bredere, for du får kontakt til nogle, din intuition, kan man egentlig sige. Ja, det gør du. Så det er jo det, vi arbejder med, når vi enten er stille, eller så når man siger lyt, jamen det synes jeg også, jeg gør. Der skal et eller andet eksempel, jeg synes, der er ret sjovt, fordi at det man, et andet eksempel, et andet forsøg, man lavede, det var det med for at lære, hvornår skal vi, er der noget omkring intuition? Ja. Og så gjorde man det, at jeg tror faktisk, det er Ole Wedfeldt, der er en dansker, der har arbejdet med det underbevidstheden. Han har skrevet en bog, der hedder Underbevidst Intelligens. Ja. Men det de gjorde i forsøget, det var, at de satte nogle folk ind i en, en biograf, og så viste de en film, og så gjorde de det, at de satte lynhurtigt nogle billeder ind, som de ikke kunne nå at registrere med deres øjne. Ja. Det vil sige, den der med i biografen havde ikke opdaget, at der kom sådan hurtigt, altså så hurtigt, du ikke kunne nå at se det. Nej. Men underbevidstheden affotograferede det. Det fandt man ud af, fordi at da de kom ud efter forestillingen i pausen, så valgte de ud for de billeder, de havde sat ind. Ja. Så det vil sige, du kunne styre dem, du kunne styre deres underbevidsthed, deres valg, at de kom ud i pausen, om de drikker det ene eller det andet, eller tager det eller det. Ja. Fordi at du har påvirket dem. Og så kunne man jo se, jamen når de kunne så regne ud, hvor hurtigere er underbevidstheden i forhold til din bevidsthed. Det har man så talt for. Fordi at man kan sige, at fordi du den her, den visning var så kort, så krævede det, at du kunne indsamle data en million gange hurtigere. Det vil sige, at man ved nu, at underbevidstheden, den indtager altså information en million gange hurtigere, end din bevidsthed gør. Ja. Og det er derfor, man kan sige, at hjertet typisk 5 sekunder før din hjerne er klar med en beslutning, der har din underbevidste allerede truffet et valg. Ja. Så det er derfor, at vi kan sige, at vi lever i en verden, hvor alting skal være logisk, man skal følge sin logiske hjerne, og det er logik, det hele. Men det er langt bedre at følge sin intuition, fordi den bygger på et langt større datagrundlag. Ja. Den har simpelthen samlet en million gange mere data ind på samme tid, som din hjerne har. Ja. Det er derfor, jeg bruger altid min underbevidsthed til at foretage valg. Ja. Men det er klart, hvis jeg skal lære noget nyt, og sådan noget, det er så hjernen skidesmart, den er bygget til det. Ja. Men det er ikke den, der kan foretage det bedste valg. Nej. Det er derfor, jeg snakker om i min bog, at du skal faktisk helst opnå balance mellem hjerne og hjerte. Ja. Fordi hvis du ikke har den der balance mellem hjerne og hjerte, så siger din hjerne, at du skal gå en vej, og dit hjerte, at du skal gå en anden vej. Så opstår der splid ind i dig, og så har du ikke den samme, man kalder det i fysikens verden, coherence, altså coherent energi. Ja. Så det vil sige, så når du har den der koherens, så har du faktisk udsender en energi, der er i samsvingende. Det vil sige, at den er langt stærkere. Ja. Så hvis det giver mening, altså når du opnår balance mellem hjerne og hjerte, så den energi, du udsender, det med skab udefra, den er langt kraftigere. Ja. Så i stedet for, at du sender energi i alle retninger, så har du altså én retning, du sender din ønske ud i. Så din hjerne og hjerte vil det samme. Ja. Og det er jo også, ofte bliver jeg spurgt, hvorfor tror du på et eller andet, ikke? Men det er ikke altid, jeg kan forklare det, for jeg ved det bare. Mm. Og det er jo det der med, mit hjerte ved det. Ja, det men jeg kan godt høre, at det lyder skørt, hvis jeg prøver på at overføre det til noget, vores hjerner skal forstå. Ja. Jeg ved det bare. Ja. Og det kan man sige, det er jo fordi, jeg er nede på et dybt, dybt lag i mig selv, som egentlig er hinsides alt forstand og ord. Ja. Nej? Men det er netop det med, at du simpelthen, du evner at tage mere data ind. Så selvom man synes, det lyder hokus pokus, og hvorfor ikke bare logisk, så er det reelt et større datagrundlag. Så man synes, at der vil sige, der tænker jeg, hvor kan vi bevise, at det er sådan? Ja, det kan vi, fordi vi ved, at vi bygger vores beslutning på et større datagrundlag, når vi tager hjertets vej. Ja. Ja. Og jeg plejer faktisk også at sige til mig selv, at, fordi man kan sige, at hjernen kan også være svær at få til at holde mund. Og så, altså jeg er blevet bedre til at følge min intuition. Det kræver jo også noget øvelse og læne sig ind i at sige, at den har altid ret, for det har den. Ja. Så jeg plejer at sige til mig selv, hvis jeg har haft modstand på noget mere end 2 gange, så skal jeg så høre efter. Ja, det er en god tale. Når jeg så mange siger jo også, det vidste jeg bare.
Jeg skulle ikke have gjort det her, for min mave havde fortalt mig noget andet. Ja. Men så vil den her det, som du siger. Så trækker den læsset i en anden retning. Ja. Og så lader man egentlig hjernen med et meget mindre datagrundlag trække hele læsset. Ja. Og problemet med hjernen, den skifter hele tiden mening. Så hvis du skal opfylde dens ønsker, så kan du leve i tusind retninger. Ja. Men fordi at vi ved bare, at så tilfredsstiller vi den del af hjernen, så lige pludselig kommer den med en ny melding. Altså, er det 70.000 tanker, man har i døgnet? Ja, det er sådan, så det er bare sådan en popcornmaskine. Ja, det er meget bedre at følge ens fornemmelse. Ja. Ja. Så det. Hvis vi skal tilbage til det der med cellerne, Henning, så kan jeg huske, at du siger i webinaret, det er lidt interessant, hvordan celler også lagrer ting. Hvis vi nu skal helt tilbage fra barndommen og tale om det, om de ting, vi har med os fra 0-7 års alderen, tror jeg. Ja. At der bliver simpelthen lagret nogle ting inde i os der, som vi har med os som voksne. Ja, altså det er rigtigt. Det synes jeg er ret spændende. Ja. Fordi det, man kan sige, det er, at fra du er 0 til du er 7 år, der har du kun hjernesvingninger svarende til delta, til delta og theta. Okay. De to frekvenser har du. Altså det frekvensområde. Ja. Og det betyder, at du ikke har et filter til at sige fra. Så når nogen fortæller dig noget, så tror du på, at sådan er det. Og det er faktisk også det stadie, du kommer i, når du kommer i hypnose. Okay. Men vi voksne kender det faktisk også. Fordi lige inden vi falder i søvn, og lige inden vi vågner op, så er vi også i de hjernefrekvenser, der er delta og theta. Og der er det, at der ikke er forskel på virkelighed og hvad hedder det, fantasi. Så vi kan jo godt vågne op for en drøm og tænke, gud, er det virkelig? Altså, man skal lige lande for at vågne helt op for at være sikker på, jamen, var det en drøm, eller var det virkelighed? Ja. Og det er fordi, at hjernen har de der frekvenser, og der kan ikke skille mellem virkelighed og fantasi. Det er derfor, børn er så gode til at lege i fantasiverden, fordi for dem er det virkelighed. Ja. Men det, som så ligger i det, det er, at når børn så suger til sig som en svamp, det gør de, fordi de kun har de her hjernesvingninger på delta- og theta-niveau. Ja. Og det er jo genialt design, fordi at når du kommer ud i den følgelige verden, så suger du hurtigt til dig, hvordan du skal overleve i det miljø, du er kommet ud i. Ja. Det vil sige, at du indtager alt det, du kan de første 7 år. Problemet er bare, at hvis den, du omgiver børnene, giver dem nogle uhensigtsmæssige overbevisninger. Misser. Fordi at de overbevisninger, de bliver altså liggende inde i din underbevidsthed, indtil du ændrer dem. Ja, og det er jo nogle gange det, vi støder i som voksne, at vi har den der madpakke med. Det er meget. Altså, jeg selv måtte rense mange af mine overbevisninger ud, fordi at jeg havde nogle ting, som slet ikke passede til det liv, jeg gerne vil skabe. Mm. Og vi skal altså huske, at underbevidstheden, den styrer vores liv i 95% af tiden. Fordi i 5% af tiden, der er vi bevidste. Men i 95% af tiden, der er vi ikke bevidste. Og når du ikke er bevidst, for eksempel når du kører ud i motorvejen og tænker på noget, så kan du godt passere den afkørsel, du egentlig skulle forbi, og så opdager, men så er det jo underbevidstheden tager over, så den kan godt køre bilen. Ja. Og du kan sige, underbevidstheden ikke kan køre, indtil der sker et eller andet, som den ikke kan håndtere. Så træder bevidstheden ind og siger, vi skal lige undgå det her, der sker et eller andet. Men så længe, at du ikke behøver at være bevidst, så er det altså underbevidstheden. Så ryger man ind på den rille. Ja. Ja. Og den underbevidsthed, den er programmeret af alt det, du har oplevet fra 0-7 år. Ja. Primært. Ja. Du kan også opleve noget selvfølgelig efter, men man skal bare huske på, at alle de ting, du har lært og fået at vide i din barndom, og 0-7 års alder, det ligger inde i dig. Ja. Så hvis der er noget af det, der er uhensigtsmæssigt, fordi at dine forældre kommer til at skælde ud hver gang du spilder mælk, eller de har lært dig nogle ting, ikke? Så er det med at få ryddet op i de ting, der ligger under bestemt, for at du kan skabe det liv, du gerne vil have. Ja, lige præcis. Jeg kan også huske, du fortalte noget med det der med, at cellerne svinger sammen, så nævnte du for eksempel også, når man så er i et cancerforløb, hvad det simpelthen er, hvordan det er, man kan gå ind og slå det der i stykker. Ja, det er egentlig meget sjovt, fordi i og med, at alting har en frekvens, fordi vi ved nu fra kvantefysikken, at alting vibrerer med en energi, fordi alting står med sådan en energispiral. Ja. Det betyder, at det er også det samme, at vores celler udsender det her signal, ikke har en frekvens. Så kræftceller har også en frekvens. Og det, man har udviklet, det er, man evner at måle frekvensen af en given kræftcelle, altså nogle kræftceller. Og så kan man gøre det, at man skyder tilbage på dem med samme frekvens. Det vil sige, at når noget det svinger, hvis du rammer det med sin egen frekvens, så opstår resonans, og til sidst, så vil det simpelthen blive rystet i stykker. Og det sjove er, at der er en bro i USA, som blev bygget for mange år siden i staten Washington, Tacoma Narrow Bridge.
Og der skete der, det var jo bare en solid bro, som stod. Men på grund af, at vinden kom med en given frekvens, så fik den sat broen i gang. Og den ramte altså broens resonansfrekvens, altså egen frekvens. Og det betød, at broen den stod og spaldte stille i atomer, fuldstændig smadret, fordi at den her resonansfrekvens blev ramt. Og det er egentlig samme princip, man kan gøre med kraftceller. Og fordelen med det er, at kraftcellerne har en frekvens, men dit væv rundt omkring har en anden frekvens. Så de bliver ikke påvirket af, at du skyder med den frekvens, kraftcellerne har. Så du har ikke de bivirkninger. Så det er Dr. Riefe, der har udviklet den metode, og det er så videre, at man har arbejdet videre på at lave nogle apparater, der kan måle frekvensen på dine kraftceller, og så kan de skyde mod med samme frekvens. Ja, så kan man sige, at dem, der ikke resonerer med det, de bliver ikke ramt. Nej, de bliver ikke ramt. Nej. Det svarer lidt til, altså, at det der med, at vi registrerer i vores liv, og ligesom bliver opmærksomme på, det er det, vi resonerer med, det vi indeholder. Ja. Så for det er lidt andet hemmelighed, men man kan sige, at hvis du ikke indeholder glæde, så vil du ikke, altså jeg kan ikke få andre glade, hvis det ikke indeholder glæde. Og det kan jeg forstå på den måde, at for at jeg kan mærke glæde, så skal jeg indeholde glæde. Ja. Det vil sige, at når nogen gør mig glad, så ved jeg, at jeg indeholder glæde. Ja. Fordi jeg resonerer med det. Ja. Samme, hvis jeg bliver vred, så ved jeg godt, at jeg skal ikke gå til vedkommende, der har gjort mig vred, og sige, at jeg skiller ham ud, for det hjælper ikke noget. Jeg kan bare konstatere, at han har hjulpet mig med at se, at jeg indeholder vrede. Ja. Så skal jeg finde ud af, hvordan den vrede kommer, og hvordan vi kommer af med den. Ja. Og det har jeg nogle teknikker til. Så derfor har jeg egentlig arbejdet alt den vrede ud, jeg måtte have. Fordi vrede kan opstå, når du som 2-årig, eller 5-årig, eller et eller andet, får nogle ting at vide, hvor du ikke evner at gøre noget ved det. Så ophober vreden sig i sig. Mm. Og den ligger som en given frekvens. Og det vil sige, at på et tidspunkt senere i livet, så bliver den så trigget. Ja. Og så kan du sige, jamen ham, det er ham, der gør mig vred. Jamen, men det er ikke det, der er pointen. Du kan kun blive vred, hvis du indeholder vrede. Ja. Så derfor kan du tage ansvar for dig selv, og hvilket jeg synes er genialt. Ja. Fordi så kan jeg tage ansvar for, at indeholde vrede. Jeg kan få det forløst, enten på festen eller af sig selv. Ja. Og så kan jeg slippe af med det. Ja. Fordi det, der sker rent faktisk, når vi har vrede og andre ting, altså laver det lavere frekvens for det første, så det er ikke den frekvens, vi ønsker at have i kroppen. Fordi vi kan måle, at had og vrede og sådan noget, det er en lavere frekvens end kærlighed og så videre, som jeg sagde tidligere. Ja. Men det, der også sker, det er, at energien ligesom stagnerer. Så hvis du forestiller dig et vandløb, hvor vandet pludselig stagnerer i et område, så bliver det vi kommer til at lugte og rådner vandet, ikke? Altså, og det er det samme, der sker i din krop. Hvis energien ikke flyder jævnt, så kan dine celler ikke leve i det. Fordi at det her konstante energiflow, det skal være der, fordi det er det, de lever af. Ja. Det sprog taler vi faktisk også tit i mit univers, det der med, at vi kalder det flow. Mm. Og det er jo det der med ikke at have de der energipropper, som nu du siger, vrede er jo en monsterstor energiprop. Og så kan man sige, man godt kan sige, at jeg er ikke vred på nogen. Nej, det er jo ikke med dit bevidste hoved lige nu og her. Men du kan godt være lært med noget i dine celler fra barn eller noget. Og pludselig så kommer der altså en forbi, der får trykket på den knap. Ja. Og som du siger, du kan ikke udløse den, hvis ikke man indeholder det. Nej. Og det er jo den måde, vi går og spejler hinanden tilbage på, ikke? Og er hinandens spejl. Så derfor har der faktisk en hjælp, hvis de gør vred. Så ved du indeholder vred, så kan du gøre noget ved det. Ja. Fordi det er jo ikke sjovt at gå med vrede, fordi til sidst, der vil det påvirke dig fysisk, dit helbred. Så derfor er det faktisk... Ja, det, eller sorg, det behøver jo ikke kun at være vrede. Altså en sorg har man jo hørt, hvordan den kan æde mennesker op, ikke? Ja. Og gøre det syge, måske 10 år senere. Ja, fordi energien stagnerer, og den kan simpelthen ikke komme derfra, hvis ikke man får det hjulpet ud derfra. Så det handler om ikke at gå og holde på noget, egentlig, ikke? Men man kan sige, at i det tilfælde, hvor vi taler et overgreb, så er det jo situationen, der gør, at du bliver vred. Ja. Så jeg taler ikke om folk, der var udsat for overgreb. Det bliver jo selvfølgelig, der har det er jo naturligt. Ikke? Men det er alle de små ting, der er godt og vred op gennem livet, som så pludselig bliver udløst. Ja. Så det sjældent er budbringeren, at vi skal bebrejde springe for luften på. Ja. Og det er jo lidt ligesom en dybkog oppe også, ikke? Mm. Og så går du derinde og holder det ned, og pludselig så springer det jo. Så springer, fuldstændig i luften. Ja, måske, altså, fordi det bare er fuldstændig kommet under højtryk. Ikke? Ja, det så det er en lille bitte ting måske til sidst, der bare får det til at eksplodere. Så det er jo langt bedre, at vi kontrolleret får det her ud, enten ved at tale med vores venner om det, eller
eller gå i terapi, eller gå tur i skoven, eller råbe og skrige uden at leve. Altså, det er langt bedre for de følelser op, vi mærker, som vi ikke ønsker at have, og få dem ud. Ja. Ja, og lige spørge sig selv, prøv at høre, hvad var det, det gjorde ved mig, det her? Ja. Hvad fik han sagt der, der kunne gøre mig så ked af det, eller vred? Eller... Og vores børn kan jo være voldsomt spejle tilbage. Ja. Ja, det er jo det, de er sat i verden for. Ja. Det er jo at spejle ting tilbage på os selv. Ja. Så De kan være de nemmeste lige at, at være lidt for hurtige på aftrækkeren på. Men, men så kan man godt spørge sig selv, hvorfor blev jeg så vred på det? Ja. Hvad var det, han ramte der? Ja, du har muligvis taget måske en måde, som dine forældre reagerer over for dig. Ja. Og så gør du bare sammen over for dine børn, fordi det ligger undervisningen, fordi du er programmeret af dine forældre. Ja. Så hvis du ikke har ændret det mønster, som du har lært for dine forældre, så spiller man den igen. Yes. Ja. Så det vigtigste, du kan gøre, det er at være bevidst. Fordi når du er bevidst, så bemærker du, hvordan du reagerer. Ja. Og den måde, du reagerer på, hvor du ikke ønsker at reagere sådan, der kan du gøre noget ved det. Ja. For alle de kærligheder, alle de ting, vi har lært, og vores forældre og andre, der har været der, når vi voksede op. Det er jo fint at fortsætte med det. Men de ting, som vi ikke ønsker at gøre, det skal vi jo så selv definere også. Ja. Og så reagere og ændre de ting. Ja, og der kan man sige, så handler det jo også om, at det, du kan, altså, man skal være bevidst om, så skal man jo også udvide de 5% til mange flere procent. Det kan man også godt gøre. Jeg kan tolle jo godt eksempel på at være bevidst i længere tid. Men under alle omstændigheder mener, at man skal have sin underbevidsthed til at gå samme retning som sin bevidsthed. Ja. Fordi at vi kan ikke være bevidste hele tiden. Nej. Vi har nogle gange tænkt fremad og tilbage og tænker på ferie. Ja. Og så vi skal have den balance mellem undervidsthed og bevidsthed. Ja. Ja. Og man siger egentlig, at undervidstheden sidder i hjertet, og bevidstheden sidder i hjernen. Ikke? Ja. Og sige, når du har den balance mellem hjerne og hjerte, altså mellem bevidsthed og undervidsthed, så er det, at du langt lettere kan skabe det liv, du ønsker. Ja. Fordi så går I ikke i hver sin retning. Nej, så arbejder de sammen i stedet for imod. Jeg synes, det er lidt interessant, når vi nu er ved det der, sådan noget som placebo, det har også været diskuteret meget. Mm. Og der er vi jo tilbage til tankens kraft, ikke? Ja. Hvad det lige for sig kan skubbe rundt med. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om det, hvis du har et par gode eksempler på? Jo, altså, det man kan sige, altså, det, tanken har jo, altså, for hver tanke, vi gør, så skaber vi de her bølger, der sendes ud af tankefelt omkring os. Så det er klart, at hvis vi tror på noget, så kan det jo blive til virkelighed, fordi vi ender med at sende energi ud i det, jeg kalder kvantefeltet, ud i det, som vi ikke tror er noget, alt det, der er tomrum, men det er faktisk fyldt med energi. Ja. Så når du sender en tanke ud, så ender du med at skabe. Det vil sige, tror du på noget, og så også får det ind som en følelse og føler, at det er rigtigt, så ender du med at gå blive helbredt på en sukkerpille, fordi du tror på, at den hvide kittel, der er givet af den her pille, den kommer til at redde dit liv. Ja. Så har du faktisk allerede skabt et energifelt, hvor du er rask. Og det er, når du skaber energifeltet, der er rask, at du rent faktisk ender med, at dine celler har et miljø, de kan leve i. Ja. Hvis det giver mening. Ja. Og det vil sige, at det er ret væsentligt, hvilke tanker og følelser vi gør os. Fordi at vi skal tænke på det som en for eksempel en stime af fisk, en fiskestime, de navigerer jo. Og de er jo ikke, fordi de kan nå at snakke sammen gennem vandet, så nu skal du dreje, om du skal tørre op og ned. De har bare det her energifelt rundt om sig, som de navigerer udefra. Det samme gør vores celler. Så det energifelt, vi skaber rundt om os, det er det felt, vores celler navigerer i. Ja. Og det samme med stæreflokken, den formår jo også at flyve i en enhed. Ja. Og det felt, du laver, det bliver det felt, dine celler agerer i. Ja. Så derfor er det så vigtigt, hvordan vi tænker og føler. Ja. Så placebo er en reel effekt, fordi at vi skaber et energifelt, der gør os raske. Det er det, der er så vildt. Ja. Fordi vi tror på det, og føler det, og mærker det. Ja. Så det vil sige, at det allerbedste, du kan gøre, hvis du er syg, eller har nogle komplikationer, det er at føle, at du allerede er rask, selvom du ikke er det endnu. Ja. Også hvis du gerne vil tabe dig, føl dig slank, selvom du ikke er det endnu. Altså, det er fint at køre alt det rigtige råvarer osv., men det er følelsen af at være slank, der giver dine celler muligheden for at få den form, du gerne vil have. Ja. Det er så vigtigt. Fordi følelsen er langt den kraftigste. Ja. Ja. Og der arbejder man jo også, nu siger du, at hjertet har den, altså vi arbejder jo også med at taknemmeligheden, som du siger, mærk den lige ned i hjertet. Ikke? Ja. Fordi så det er derfra, at der stråler de højeste frekvenser og de højeste vibrationer. Ja.
Altså, Dr. Joe Dispenza, han har jo sagt, at hvis du kan føle taknemmelighed 15 minutter om dagen, så øger du dit immunforsvar med 50%. Det er simpelthen fordi, at taknemmelighed er så høj, vibrerende, en følelse, en frekvens. Ja. Så arbejde bevidst med at få det lagt ind, simpelthen. Ja, vær taknemmelig. Ja. Altså, det er virkelig vigtigt. Ja. Jeg har sådan noget som lyd. Jeg har nogle gange været på sådan nogle klang, hvor man simpelthen ved hjælp af lydvibrationer har påvirket vores kroppe. Ja. Og så kan jeg bare huske, at efterfølgende så er jeg kommet hjem, hvor jeg bare har mærket, at alt vibrerer. Det er ligesom om, jeg har ophobet på en eller anden måde en højere... Kan jeg suge noget ud af noget? Ja, du kan højne din frekvens, for eksempel med lyd. Ja. Eller du kan højne din frekvens ved at føle, at du elsker dig selv osv. Altså, alle de her følelser og de lyde, vi lytter til, det gør, at vi kan højne vores frekvens. Så når vi går ud og danser og morer sig og har det godt, så højner vi faktisk vores frekvens, og derfor får vi det bedre. Ja. Så sådan, der er en kvinde, der hedder Eileen McCusick, hun bruger selv en stemmegafle til at måle, hvor der er, energiubalancer i dit energifelt. Nå, så kan hun måle høre det. Og så kan du faktisk ved at sende den frekvens, den sunde frekvens mod det felt, der kan du rette op på det. Ja. Så det er derfor, at lys, eller lyd, og jeg er også lys, men alle de energi, høje energifrekvenser, de gør altså, at vi får det bedre. Ja. Men sådan noget som energier kan også blive hængende. Altså, der er jo sådan noget som steder, hvor der er foregået en masse tortur, der kan være noget med fængsler, kirker. Ja. Ja. Der siger man simpelthen, at det sidder i væggene. Det er rigtigt, det er simpelthen, altså, hvis du tænker på sådan en helligdom, og så når du kommer ind i en kirke, så mærker vi jo alle sammen den her, ligesom, hvad kalder man det, ærbødighed, sådan virkelig en fornemmelse af ro og så videre. Og det er jo fordi, alle dem, der har været der, de har efterladt et energi. Altså, de har sat et energiaftryk. Og det er typisk, at folk, der har været taknemmelige for noget, eller man har haft den her ro i sig. Ja. Alle, der kommer ind, de får den ro og sender den energi ud, så ligesom, man kan sige, sidder i væggene. Ja. Og da jeg boede i Californien, der var jo en fængselsø, der hedder Alcatraz. Og da jeg kom ind i den celle, der er sådan en isolationscelle, med kun metal på gulvet, der var det ikke min hjerne, der sagde, at her er ubehageligt. Der kunne alle mine celler kunne mærke, hold da, det har været hårdt for at være her. Ja. Fordi at den skræk og rædsel, som de fanger har haft, den sidder simpelthen i energi. Altså, den sidder som energi i væggen. Ja. Der er nogen, der oplever det, når de besøger Colosseum i Rom også, for eksempel. Ja. At de mennesker, der er blevet slået ihjel der er simpelthen nogen, der ikke kan være derinde. Ja, det er vildt. Fordi det bare kravler på dem igen, den der energi, der bare sidder i så gamle vægge. Ja, det er helt... Det er sådan lidt vanvittigt at tænke på, ikke? Ja. Ja. Så nogen er mere følsomme end andre og sådan noget der. Ja. Jeg har skrevet ned her, at jeg simpelthen så godt kunne tænke mig en snak om Carl Jungs, det der med synkronicitet, at intet er tilfældigt. Ja. Og vi er jo godt inde i snakken om, at du tiltrækker også det, du sender ud og sådan nogle ting. Ja. Og derfor er intet bare tilfældigt. Det er ikke tilfældigt, hvor jeg vælger at køre hen, eller hvor jeg, altså... Nej, det sagde Jungen netop, at det er ikke tilfældige hændelser. Han kunne godt se, at der var en forbindelse mellem hændelser, og det var ikke tilfældige forbindelser. Så selvom han var fundet for psykolog og psykiatri-mærkenen, så kunne han godt se, at der var en sammenhæng. Ja. Og det kan vi forklare med, at når du lever i sameksistens med dit miljø, det vil sige, at du mærker efter det miljø, du er i, så ender du med at skabe ud fra det miljø, du er i. Og det er jo der, at tingene så sker for dig i en rigtig sammenhæng. Ja. Og derfor opstår der den her synkronicitet, fordi at når vi evner at leve og mærke efter, hvad der foregår omkring os, så agerer vi også ud fra det, når vi bare vil mærke efter. Det er ikke altid vores hjerne er klar over, hvad der foregår, fordi den har en anden fokus. Men når vi mærker efter og bruger vores hjerte, så er det, at vi evner at navigere i det, samme eksisterer. Ja. Og det er netop det, synkronicitet handler om. Jeg er samme eksisterer i det miljø, jeg er i. Ja. Og så gør vi de rigtige beslutninger, går de rigtige steder. Ja. Men også det der med, at universet sender os nogle gange, man tænker, så kan du have tænkt på en om formiddagen, så ringer vedkommende om aftenen. Ja, det er det. Og det er jo en eller anden form for noget, du selv sender ud, der så ligesom bliver sendt tilbage på dig. Ikke? Ja, så når jeg tænker på en, så kan vedkommende mærke dig. Ja, hvis det er vågen. Ja. Altså, ja, det er det. Det kræver, at man er vågen og bevidst om,
hvad er det, der foregår nu, ikke? Jo, ja. Hvad er det, jeg mærker? Altså man kan sige, moren og spædbarn, også faren og spædbarn, fordi de også deler DNA, de har det jo meget nemt i starten. Altså, ja. Moren kan være i et andet rum end babyen, så kan de mærke hinanden. Ja. Hvor man kan sige, så efterhånden som barnet så udvikler, så ændrer det DNA sig alligevel lidt, og moren, så de går lidt væk fra hinanden. Ja. Så når man bliver ældre, så skal man kunne mærke hinanden. Det vil sige, så skal man være bevidst om at mærke hinanden. Ja. Så det signaler, som andre sender ud, det kan du træne dig selv i til at mærke efter og sige, nå ja, må jeg lige ringe til ham der, får du en tanke. Så skal du prøve at gøre det, fordi så kan det være, at han har brug for din hjælp eller lige at tænke på dig. Den der sjette sans, der hedder, hvorfor får jeg det her ind nu? Ja. Er der nogen, der har brug for min hjælp? Burde jeg lige at ringe? Ja. Og det kan man sige, det er bare ikke tilfældigt. Nej, det gør du jo, fordi de her fornemmelser er sendt ud. Ja, de er sendt ud. Og så kan du hapse dem. Ja. Ja. Men jeg synes, det der er også meget sjovt måske at fortælle, det er det her med hvordan vi skaber. Fordi hvis vi tager sådan en kasse, bare sådan en kasse, som der ikke er noget, altså vi tømmer den, vi laver vakuum i den, så er der intet af i kassen. Når sådan nogle videnskabsfolk, de analyserer på sådan en kasse, så kan de se, at den ikke er tom. Der er faktisk partikler i den, altså energi derinde. Og det man så man registrerer, når man kigger sådan en helt tom kasse der, som vi har tømt, suget helt tom, så opstår der partikler. Altså en partikel og en antipartikel opstår hele tiden. Og det foregår hele tiden i det der rum. Altså, og det foregår alt, hvor vi er. Så det er sådan set det, at vi kalder kvantefeltet. Så når du så laver en tanke, så sender du energi ud. Og det, der så sker, det er, at de partikler, der findes i omkring os, de kan så blive til noget. Altså, de kan ligesom materialiseres. Ja. Og det er faktisk den måde, vi skaber på. Så det er derfor, at vores tanker og følelser har en skabende effekt. Fordi de sender energi ud. Ja, så man kan sige, at man starter egentlig med at manifestere det indefra. Ja. I en tanke, i en følelse. Det gør man. Inden det viser sig i dit fysiske liv. Ja. Så det vigtigste er at få tanken, og så få følelsen. Mm. Fordi når du har den tanke og følelse omkring det, du gerne vil, så er det, du evner at manifestere det. Ja. For alt i hele verden er jo også skabt med en tanke. Det starter med en tanke, ja. Det hele, det siger man. Ja. Way back, hvor den skal vi ikke ind i, men det siger man faktisk. Altid starter med en tanke, og det kan man sige, det kom du jo lige med forklaringen på. Ja, det er simpelthen fordi, at vi har det her felt, altså når ting skal materialiseres, så svarer det faktisk til, at du har de her partikler, energipartikler, når de kommer op i en højere frekvens, så bliver de til at noget, vi kan føle og mærke. Ja. Men så det er derfor, når vi tilfører os energi til kvantefeltet. Og du kan godt tænke på kvantefeltet som sådan et spindelvæv. Hvis du tænker på, at det ligger simpelthen bare i lag, så når du rører ved spindelvævet, så vil nogle andre i den anden ende af spindelvævet også kunne mærke det. Ja. Så det er derfor, vi kan overføre ting sådan her. Altså hvor vi tænker, at lyset skal godt nok bruge tid på at traversere, men det skal tanker og så videre, ikke? Nej. Og Einstein, han kaldte det egentlig spooky distance, fordi han kunne ikke få det til at passe ind i hans ligninger omkring relativitetsteori. Nej. Så derfor var han i starten imod det, men han ender sig med i 50'erne, 40'erne og 50'erne at sige, at han kunne godt se, at det er korrekt, at der er det her overførsel. Ja. Og det betyder simpelthen bare, ligesom et spindelvæv, der hænger vi sammen, så når du en rører i en eller anden spindelvæv, så evner du faktisk at mærke det i et helt andet ende af universet. Ja. Så længe du er indstillet på at træne dig i mærket. Træne dig i det. Og det er jo også, altså law of attraction, vi er jo i det samme med, at du kan tænke dig til altså at tiltrække. Ja, det kan du. Men den er så svær at få fat i, fordi du skal ned og mærke den. Det er jo energien, det skal bruge for at fungere. Det er ikke bare dit hoved. Altså, det der positive psykologi er simpelthen ikke nok, og tanker ikke nok, fordi at der typisk sker det, du har en tanke, det vil jeg gerne. Så kommer der en anden tanke, det går ikke, og hvad tænker naboen, og så bliver din mor sur. Og... Ja. Så du får alle de modsatte tanker. Hvis du bare har én ren tanke omkring det, du vil, så kunne du godt nøjes med tanken, kan man sige, sådan rent teoretisk. Ja. Men problemet er, at du skal holde tanken i minimum 16 sekunder. Ja. Har ligesom fundet for den er ren i. Ja, for at den er skabende. Ja. Og når du holder tanken, så skal du faktisk føle ned i hjertet, og så føle det også. Ja. Fordi så har du endnu kraftigere energicenter, som du fra. Og så er vi jo tilbage til, hvad er det, I laver, når I mediterer, kan man sige. Ja. Det er jo simpelthen noget med at træne og få det den vej ned også, og stråle det ud. Ikke? Det er det, Og det er også det, alle sportsfolk, de bruger, de visualiserer, inden de går ind i konkurrencen og skal deltage. Jo. Så det, de mediterer og
løbet hele igennem mentalt, det gør, at de har skabt det forud, kan man sige. Så når de kommer til den fysiske verden, så er de allerede forberedt, fordi både krop og sind ved, hvad der skal foregå. Og så arbejder de jo sammen. Ja. Ja. Spændende. Ja, det er ret interessant. Ja. Prøv at høre, Henning, skal vi runde den af med at sige, hvis vi skal samle op, så kan vi vist godt blive enige om, at alt starter indefra hos dig selv. Det må man sige. Med en tanke. Ja. Og så som følelse og så videre. Ja. Og så videre, så kommer det derfra. Ja. Og prøv at høre, hvis man er endnu mere vild i varmen for at lære mere om det her, så har du lige udgivet en bog. Det har jeg. Og den er virkelig spændende. Jeg har den selv. Og tak, fordi jeg måtte få den. Altså, der står også mange flere ting i, som vi kan bruge i vores hverdag. Jeg har inkluderet 4 øvelser, jeg selv har brugt på at højne min egen frekvens og være forklare, hvordan man skaber med det her med tanker og følelser og sende det ud. Ja. Der er også nogle flere detaljer og nogle illustrationer på, hvordan tingene egentlig hænger sammen. Jeg synes, den er rigtig, rigtig fin. Og en forklaring til det der med chakra, og hvordan det virker, og hvorfor vi kan måle, at vi har chakra. Ja. Det kan rent faktisk måle, at der er de her 7 energicentre, og hvordan energien fordeles og sådan noget. Ja. Det synes jeg er mega Det er så interessant, ja. Og den har jeg lovet, at den skal jeg nok smide et link til under artiklen her, når vi er færdige. Ja. Så tusind tak, Henning, for det her helt vildt interessante tema, du så rejser rundt med. Og tak, fordi du vil dele det med mig her. Ja, tak fordi du kom. Ja, velkommen. Tusind tak. Ja, selv tak.